Hej Christoffer, nu skal du bare se en kant her. Det her er en svømmepøl på toppen af et bjerg. Jeg tror nok, jeg har nogle andre billeder, jeg kan vise dig, hvor det ligger henne. Men jeg tænkte, den her kant, den ligner jo noget, som du kunne blive inspireret af. Nu skal vi se her, om vi kan komme ned og fotografere den hernede. Se her. Det ser sgu meget fikst ud. Og så er vandkanten lige i overfladen der. Hen der. Og så hvis man kører hen, så er der en blegfed dansker. Så er der en blegfed dansker, der har taget tøj på, så hun er ikke så interessant lige nu. Så er der fliser lagt til oveni. Fliser. Og så er der den der bassinhul der. Jeg ved, hvordan de har lavet den. Det er sådan en bassinhul. Se, hvad for en bassinhul? Der var sådan en bassinhul. Ja, prøv lige at tage den op. Jamen, sådan har de allerede. Ja, det ved jeg godt, men den har jo sat i en forkert højde. Se. Prøv lige at lade den være der. Keep cover. Se, den er lige, ja. Så er der tern på kanterne, det skulle du også med. Jeg har også kanterne med. Så er der lavet sådan nogle spor der, så man ved, hvor man svømmer hen af. Den er kryds. Sådan. Kan du have det godt?